vandet. Godt. Tusindben. Wow. Kan du nå? Ja, super. Godt. Snyder de? Må vi se? Altså. Godt. I er klar den? Godt. Sådan, er I klar? Og så tager vi en gang. I kan en gang mere. Vi skal have benene sammen her. Super. Ja, super. Og bitte små 1000-ben skridt. Sådan, super. Så må vi lige gå over og se, om de har fået vand i spanden derovre. Nej, det skal vi lige hen og kigge på. Super. Super. Bare lige sæt koppen i deroppe. Super. Stop.